Hej folkens, velkommen til endnu et afsnit af Prison Architect, eller Fængselsarkitekten. Hvad har vi her? En der er flygtet. Damn you! Har du gravet ud med en kniv? Vi snyder lidt her bare. Jeg troede du lige var. Det var heldigvis ikke særlig meget snyd. Got you, woman. Nej. Nå, fordi du flygtede, så skal alle de andre også straffes. Shake down. Nok ikke lige sådan en form for shake down egentlig. Ja, i fængsel betyder shakedown ikke rave party. Nå, jeg fik aldrig bygget de her færdig i sidste episode. Så lad os lige hurtigt gøre det. Vi smider sgu bare lige dræn der, dræn der. Det er fornemt. Så skal vi lige have dræn herop. Right? Jo, der og der. Hvorfor er der ikke fancy tiles? Sådan nogle fliser. Ja. Den eneste grund til at køre fliser i cellerne, det skulle mere, hvis betjentene banker fangerne til blod, så det skulle nemmere at gøre rent. Ej, det er gas. Men det er nemmere at gøre rent med fliser. Og så er det jo ikke meningen, det skal være blødt og hyggeligt. I hvert fald ikke for fangerne. Børnene må gerne hygge sig. Det er jo ikke børnenes skyld, at forældrene er nogen tosser. Bam. Det der var ikke der, hvor jeg gerne ville. Jeg vil gerne have dig til at putte den der. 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 Og der. Skal vi da også lige have et lokum. Hvor har vi lokummet? Har vi der. Nu har vi lokummet der. Lokummet der. Der er to lokummer hernede. Går godt. Går godt. Og så er der nogen, der skriver til mig på fjesen. Det hørte I ikke. Det er også lige meget. Jamen det. Hørte ikke noget. Hvad for en lyd? Ja, det er heldigvis ikke særlig uprofessionelt, herr Ravn. Nej. Nej. Altså, jeg forsvarer det med, at jeg også har et liv. Og hvad er I? Tror jeg ikke laver andet end at sidde og spille computer hele tiden. Men det gør jeg. Det gør jeg. Rent faktisk. I morgen der skal jeg til roller derby. Og hvis ikke I ved hvad roller derby er, så synes jeg I skulle tage og prøve at google søge det. Fordi det er faktisk rimelig hardcore, vil jeg så sige. Crap. Den hurtigste måde jeg kan forklare det på, så er det sådan. Så er det amerikansk fodbold. Dog ikke, de har ikke lige så meget rustninger på, skulle jeg sige. En blanding mellem rugby og. Hold nu op med at skrive, det var da utroligt. Jeg burde lukke min Facebook min Facebook tinger ned, så den ikke larmer hele tiden. En blanding mellem rugby. Nej, ikke en blanding mellem noget, bare ligesom rugby. Bare på rulleskøjt. Det er rimelig hardcore. Og sådan altså primært kvinder, der gør det. Og de er super hardcore. Så hvis ikke I laver noget i morgen. Ja, for jer der er det nok lidt for sent. Hold øje med det næste gang. Søg rugby og se om der er en klub i nærheden af jer, som har kampe. Og så tager jeg en kamp. Fordi i morgen for jer er nok en uge, eller en halv uge for nu, eller sådan noget. Jeg arbejder jo sådan rimelig meget, eller jeg ved ikke om jeg arbejder meget, eller mere end andre normale mennesker, men i stedet mellem 7 og 9 timer om dagen, eller 7,5 og 9 timer om dagen. Så mange af mine videoer, dem optager jeg jo i weekenden. Og så render og alt det her, hvad jeg nu ellers gør med videoerne. Og så uploader dem.
til YouTubes. Så så det er lige det der med at huske, at i morgen for mig ikke nødvendigvis er i morgen for jer. Tænk faktisk at lave en almindelig guard patrol her. Bare fordi at det er sgu egentlig nok bedre. Så simpelthen fjerne den vagt. Åh, oh, nej, ikke to. Den vagt der. Og den her over, der gør vi bare som vi plejer. Mere fordi det hernede ser anderledes ud alligevel. Det er en lang shakedown, men igen så har jeg heller ikke speedet tiden op. Så snart 10 om formiddagen. Nå, anyways, roller derby. Prøv at søge det. Prøv at se det. Det er fandme god. Total hardcore. Nå, start med det nemme. At placere her. Vi skal have noget lys. Vi vil have lys i mørket. Nu kan jeg noget i den dur der. Oh my god. Og nok det var cirka midt i. Ja, det var det ikke helt. Så laver vi dem her for skudt. Bare for det. Jeg trigger nogen, tænker jeg. Så skal vi have noget utilities. Så vi skal have noget stram. Vi gør lige sådan her i første omgang. Lad os lave et klasselokale. klasselokale. Fliser virker ikke særlig klasselokale-agtigt. De fleste klasselokaler i Danmark er jo nok linoleum eller sådan noget. Det er i hvert fald sådan, jeg husker alle andre steder. Et værksted kunne godt være sådan noget mosaik måske. Eller bare concrete floor. Det kan jeg ikke putte. Det kunne jeg godt putte. Næh, skal det være concrete fliser? Concrete fliser, sådan så de er optegnet. Sådan der. Også en masse lys på vej. Er der ikke styr på vandet? Der er ikke styr på vandet. Det var da ufatteligt dumt. Jeg kan vel egentlig bare gøre sådan her. Så er der styr på vandet. Nej. Crap. Kan jeg røre. Sådan der. Bum. Og det samme heroppe. Bum. Og der styrer vejen. Og så har vi plads til 4 familier mere. Kan jeg ikke bare gøre sådan? Sådan. Måske kan jeg lige gøre always open. Altid open. Bare lige indtil de er færdige med at bygge. Okay, godt. Pladslokale, hvordan skal vi vende det? Skulle man være så klog? Er det ikke et meget stort pladslokale? Et stort pladslokale. Nu gør sådan her i stedet for. Så kan man køre. Så er det ikke cirka med. Hvor var det? Det var der. 7. 6. Selvfølgelig skal det ikke passe 100%. Sådan er det jo. Lad os bygge en væg der. Gør vi sgu sådan her. Det er mere fordi skal man selvfølgelig lige have en hund. Underviseren lige have en stol. Så skal vi have nogle skolebore. Det vil ikke være for cramped. 8, er det for lille klasselokale? Så jeg tænker, at det bliver noget en pædagogisk udgave, eller udgave, opgave, at undervise de her fanger her, så det gælder om ikke at putte alt for mange. Jeg kan godt lige gøre sådan her.
Ja, sgu. Har vi et lidt større undervisningsstudie, lidt mindre undervisningsstudie, så skal vi naturligvis have, der var ikke nogen projekter, så det bliver lidt, det bliver lidt fjernsyn. Og til at vise undervisningsvideoer. Mhm, mhm. Skal vi have nogle, næsten have nogle bogreoler og sådan noget. Der skal være lidt, undervisningsmateriale af forskellige art. Altså lad os da bare gøre sådan her også. Måske en radio eller to, sådan lige til at spille lidt stille og rolig musik til, når de skal lave prøver og sådan noget. Sådan for at blive rolig lidt måske. Og så, så snyder vi fangerne. Det har jeg lige besluttet mig for, at vi snyder fangerne. Hvordan gør vi det? Det gør vi ved at smide et overvågningskamera ind. Som de tror er sluttet til. Hvorfor kan jeg ikke sætte det der? Det var da sådan midt i rummet. Så tror de ligesom, at vi holder øje med dem. Og vi holder øje med dig. Det gør vi også her. Der holder vi også øje med dem. Det kan være, jeg skal lade være med at få dem til at filme ind i væggen, fordi det giver ikke rigtig nogen mening. Nu gør det igen. Sådan der. Tror jeg, klasselokalerne er ved at være på plads. Burde vi lave de her døre automatisk også? Det bør vi måske gøre sådan i den nærmeste fremtid. Dem der går ind og ud der. Så der ikke skal være en vagt til at åbne og lukke. Nå. Tror jeg der kommer styr på en ting vi skal huske. Det glemmer jeg hele tiden. Nu har vi jo også fået nogle flere programs. Det er Spirits Guide. Det er sådan vejledning af en præst, tror jeg man kan kalde det. Så har vi to forskellige former for undervisning. Der er den generelle og den den foundational education. Det er den grundlæggende og den generelle. Hvad fanden er forskellen? I don't know. Umiddelbart vil jeg tænke, at det her det er et højere niveau. Sådan måske fra 6. til 10. klasse eller sådan noget. Og den her op, det er sådan den formelle. Så det er noget for til sin 0. 3. til 7. eller, I don't know. Det amerikanske tær, for det er sådan lidt svært at oversætte direkte til dansk. Den der, den nå. Vi ser bare pludselig det hele, mand. Pære nemt. Der er ikke nogen i kantinen. Okay. Fordi special visitor. Nå, det er fordi vi kan ikke have det. Der er kun en. Ja, okay. Der er kun en advokat, tror jeg der. Spiritual. Skal vi sætte den her måske? Og det er fordi kantinen, det er et 4 timers. Jeg tror ikke mine fanger har 4 timers mulighed. Det kan vi se her i regime. Er det fordi man ser skolehalløjset som værende arbejde? Jeg tror det var fritid. Hvor har vi den henne? Programs. Og der er nogen der ikke er nogen lokaler til at gøre tingene i. Kan jeg ikke køre samtidig? Kan jeg så rykke den her ned? Det
Det er godt. Jeg kan ikke gøre noget af den. Kan vi rykke lidt rundt på de her, sådan så ikke ligger lige oven i hinanden, så har de muligheden for ligesom at vælge lidt måske. Der er flere tilbud. Kan den her, den skal ikke gøre, den kunne godt køres samtidig. Okay. Kan vi køre den her også? Det kan vi også. Hold da ferie. Why not? Vi skal godt give et tæt pakket program. Og den kan vi ikke få lov til. Den ligger også samtidig som den der. Okay. Måske skal vi rykke den her. Rykke den derovre. Det kunne jeg godt. Så er der også skiftevis forskellige lokaler. Det er fordi vi har to visitors rooms, eller besøgende rum, og det ene det er for alle andre fanger, og den anden er til kun i røde dragt, det er max security. Dem skal vi huske også jo. Så går det helt galt. Sådan der, tror jeg. Kan vi køre... Skal vi da? Skal der lov til at styrke rent så meget det vil da? Det kan vi også. Eller så lad være med at lægge tingene oven i hinanden, Søren. Ja, Ravn. Søren Ravn. Sådan der. Så ligger de der ene timers der, de ligger der i midten. Yes. Det er i midten. Det er nok ikke dumt. Sådan der. Bum. Det er ikke en masse penge der, måske der. Vi skal også se på nogle grants. Det må vi ikke glemme. Treatments. Hvad er det for nogle treatments? For group therapy. Behavioral screen. No. Okay, så der er nogen i gang. Parole. Det er en dum idé at gøre lige nu, fordi vi har ikke et parole room egentlig. Den der Kirvin skal nok heller ikke. Den der er nok meget god. Det er det, vi skal i gang med nu. Et værksted. Et værksted. Okay, hvis vi nu siger classroom. Og det var derfor, de ikke kom op. Jeg glemte at sige classroom til de her. Sådan der. Og sådan der. Så tilbage. Og så tilbage. Og så den. Og så skal vi have lagt nogle... Bookkeeping. Det er 3 timers. Den kan jeg måske ikke. Nå, det kunne jeg godt. Hvad med bookkeeping? Er det 2 timers? Åh, det er så smukt. Åh. Det kan man jo næsten ikke gøre bedre, det er det. Bookkeeping, det er der nok ikke rigtig nogen, der kan tage, før de har general. Days, education. Det var udenfor. Kom så. Jeg prøver at hive det op. Nå, så lad være. Så fjerner vi dig. Tilføjer det igen. Go. Ah. Hvorfor kan jeg ikke få lov? Nå, det er fordi det ikke er classroom. Kører vi modsat herover. Og så general fund. Nej, ikke general. Jo, general. General education. Der går nok noget tid der, før der er nogen der kommer det, fordi jeg tror nok de skal bestå den her, før de kan tage general. Og så tror jeg nok de skal bestå den her, før de kan tage bookkeeping, I think. Men vi kan hurtigt se What?
Hvad er det der? Hvorfor siger den no room found? Det er fordi den har lært. Den har lært. Tilføjet nogen, som ikke er... Okay. No room. Ja, den der kan vi ikke lave, før vi har lavet pro room. Det skal vi også have lavet. Bookkeeping. Fire klasser med bookkeeping, men ingen der er interesseret. Jeg ved om lægen... Jeg slutter røv. Jeg ved om læreren dukker op, også selvom der ikke er nogen elever. Det kunne være nogle nemme penge. Nå. Workshop. Work. Godt. Vi skal have nogle maskiner, og vi skal have table og WordPress. One death. No, stupid. No. Anyway. Man kan bokse, eller man kan leve mere, sådan er det bare. Sådan der, så har vi en sav. Og sætte en sav sådan der. Og sætte en sav sådan der. WordPress. Og stå en der. Og en der. Så en carpenter's table. Jo, vi skulle sådan noget. Den duer der, gør vi ikke. Så skal man... Nå, det kan man ikke. Man kan ikke rotere dem. Så de kan kun vende en vej. That's it. Oh really? Lad os gøre sådan der. Hvorfor kan de ikke roteres? Det er jo bare dumt. Hvis du spørger mig. Og det skal du. Du skal spørge mig. Og den er bygget. Sætter vi dem sgu sådan der. Så sætter vi... Åh, det er mange. WordPress. Bare have en WordPress, så. Det er ikke sådan lige lovligt lidt. Jeg kan ikke beslutte mig. Sæt den bare der. Så er der også lidt åben rum herovre. Der kan de lige samles og få nogle informationer, hvis der er en underviser. Godt. Burde man egentlig... Men nu er rigtig klog. Det er... Og det tror jeg, at jeg... Hvor har vi metaldetektoren? Der var den. Bum. Bum. De skal heller ikke have metal ting ind i klasselokalet. Nemlig utility, vi skal have noget strøm. Det er sådan set meget fint. Så tror jeg faktisk vi ved at være der. Hvis vi nu tager den der utility her, og så siger TV-overvågning. Kunne man jo godt se den der. Lige placere en stol til dem også, så de får lov til at sidde ned. Stå og bare arbejde. Værsgo. Og værsgo. Jo, tak da. Og velbekomme. Vi lige har ført nogle kabler. Der overvågning der. Connect. Nå, den er ikke bygget endnu. Pænt svært at føre kabler til noget, der ikke er bygget endnu. Sådan der. Min ansatte har seriøse ting i brokkersår.
Og 6 af dem, de er blevet slået ihjel, mens de var på arbejde. Men brokker de sig over? Det giver ikke nogen mening, at I brokker jer. Mest fordi jeg ikke tænkt at gøre noget ved det. Så det er meningsløst, I brokker jer. Glem det nu for katten. Kunne vi egentlig, nu når vi lige er herinde, og vi lige er herinde, så kunne vi jo godt lige smide the workshop. Og det er også kun 2 timer, så lad os lave den med mellemrum. Workshop. Vi skal gøre det omvendt her, eller? Bare for at gøre det andet. Smukt. Og smukt. Er jeg ikke koblet dem til? Jo, nej det. Er det, jeg er koblet til? Nej. Hvorfor blinker de så? Jeg er forvirret. Hvad er det, I gerne vil? Must wire from TCC monitor. Det vil sige, hvad? Jeg har... Kan jeg disconnect alting? Clear connection. Yes. Så jeg førte kabler fra kameraet til den her, i stedet for omvendt, eller? Ja. Ja, fordi alle ved jo, at kabler er ensrettet, så de kan kun køre strøm den gennem den ene vej. Hold nu kæft, hvor dumt, mand. Kom nu ind i kampen, for helvede. Anywho. Der er der alligevel 6 mennesker, der er mødt op. Ja, så har vi da 6 klogere mennesker. Hvorfor har I slås i postrummet? Det giver ikke nogen mening, at I slås i postrummet. Lad være med det der. Se nu alt det blod der. Nu er jeg nødt til at lægge nogle fliser eller noget mærkeligt, der er nemt at gøre rent. Dumme mennesker. Kunne I ikke bare opføre pænt? Det er mig en gåde. Hvad er der for de her mennesker til at opføre sig sådan? Det er jo nok fordi man ikke selv er forbryder, at man ikke lige kan se nogen grund til at gøre det her rigtigt. Eller som jeg først tænkte jeg ville gøre det. Sådan der. Og min hjerne tænkte et, og min hånd gjorde noget andet. Kender I det? Nå, jeg tror faktisk, det er det for i dag. Så tænker jeg, at vi bygger noget parole næste gang, så vi kan få nogle fanger prøveløsladt, hvis det er muligt. Men det var det for den gang. Jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg synes, det var godt. Var det lige så godt for jer, som det var for mig? Glemt lige meget. Hvis I har nogle kommentarer, så efterlad dem nede i kommentarfeltet. Hvis I er nye her, og lige tilfældigvis er snublet over min kanal, så overvej og abonnere. Det sidste jeg bare ved, det er, at jeg ønsker en rigtig god dag. Have fun gaming. Hej.